til. Tak fordi jeg havde at komme, og nice. Jeg vil sige, at jeg har glædet mig super meget til at optræde, men jeg er også en lille smule nervøs, hver gang jeg skal optræde. Og jeg synes, jeg går alle tankerne igennem, som ligesom hvis jeg skulle på en første date. Kender det? Hver gang jeg skal optræde, så render jeg rundt derhjemme bare sådan. Hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg sige? Skal vi hygge os? Skal jeg blåse sin løgn under bordet? Men ligesom før den første date, så får man så meget til billeder lige inden, og så er man lidt afslappet. Det er sådan, jeg arbejder. Det er sådan, jeg arbejder. Jeg vil gerne snakke lidt om, er der nogen, der ved, hvad FBI-files er? Det er sådan noget, som dødes detektiver, hvor de skal opklare nogle ord og piger. På Discovery er det kommenteret af en amerikansk kommentator, der går vildt meget op i det. Ikke sådan noget med, the man stabs his best friend in the throat, og det spiller best friend in the throat, and way. På dansk, det bliver også sendt på Estnet, og på dansk er det kommenteret af Lars Bog. Manden er skuespiller, ikke? Han har været Stritzer Sangsø. Han har været inde i Bamse. Men alligevel, hver gang han kommenterer lidt lort, så er det så søvndystende stemning. Altså i det. Og ja, han stadig en manden stop. Sin bedste ven i halsen. Der er jo kaos. Blod overalt. Og man sidder bare, ej for helvede Lars Bung, du er skuespiller. Så tag dig over på nogle af dine gamle roller ind i det, ikke? For eksempel sådan noget med manden stop. Sin bedste ven i halsen. Og det må man ikke, vel, Kylling? Det kan jeg bare sige. Kylling står selvfølgelig ved siden af Bamse og siger, stik ved, dreng. Du må aldrig bare Bamse for at dø. Det er svin, jeg hader ham. Jeg hader Bamse, som har sagt. Jeg vil ikke være hurtig med nogen, men jeg hader ham. Og jeg siger bare, at hvis vi er så opspurgt feden blandt børn aldrig har været større, så i stedet for at fokusere på, hvad de spiser, så tager fat i deres idol nummer 1. Det er en god, fed, egoistisk bjørn, der sidder på sådan en røv hele dagen ned og honning. Hvor satan? Han er så egoistisk. Han sidder bare, Luna bag kage. Jo, Aske ikke oplevet for mig. Og Kylling, der er ved at brænde, skyde og alt muligt smidt ned af en strand, og så til slut vil jeg give dig et fiktivt plaster i form af en sang. Tak for det. Men det skulle aldrig hjulpet mig, hvis jeg er blevet slået af en af dem fra de større klasser i folkeskolen, og har taget hans penge, og så lige var kommet ind og sagt, au, det går ondt. Det var en hvad fanden var det jo? Jeg er ikke særlig god til at score på et dansgulv. Det ved jeg ikke om nogen af drengene. Du er sagde mig glad, og det er godt. Men altså, jeg har det sådan, hvis jeg nogensinde skulle have scoret, så skulle det have været dengang, at Lambardaen lige havde diskotek. Skridtdansen. Det var fandme være nemt. Så har man allerede scoret bare noget at danse med det samme. Jeg har set min moster og min fætter lige tage sig en swing Lambarda. Det vil så sige mor og søn. Jeg tror, at nok min fætter er lidt smule overrasket. Han troede måske, han skulle ud sådan en, hvem ved det ikke dyb, hvem ved det nej. Ved den, så skal du stille mig, hvorfor er det bare? Jeg tænker, at det her billede, det kan ikke blive værd. Jo, da min onkel ser det, der foregår på dansegulvet, og prøver at storme det over og skilte maden et sted, der er en del af en meget synkron bevægelse, så det er en meget ubehagelig gangbang. Ej, det er for meget, ikke? Jo, det er lidt for meget. Jo, men det jeg sgu ikke nede med familierelateret, der danser man bare det samme. Det er jeg ikke. Jeg er heller ikke nede med fucking, hvis du har deltaget i et eller andet quizprogram, eller et eller andet, og du har vundet 500.000, og du skal have en check, der er så stor her. What? Så kan du stå der med sin check. Tusind tak. I kunne ikke have skrevet ind, jeg lige kunne putte lommen, nej. Og jeg kan også godt se et billede af mig nede gennem strøget med sådan en sky af hjemløse efter mig. Mens jeg prøver at smide små flasker snaps som afledningsmanøvre. Og fuck det, det
tror jeg, den virker. Sådan hjemløs på jagt lidt for 400.000. Det kan du jo ikke. Du kan ikke give en hjemløs den eneste dårlige gave. Vi synes jo, at vi får sindssygt dårlige gaver hele tiden. Er det ret? Ja. Tak. Men jeg fik en dårlig gave af mine forældre her for ikke så lang tid siden. Et elektrisk fodbad-massageapparat. Du skal ikke have julelys i øjnene. Jeg ved godt, massageapparat bliver sagt. Men det er til fødderne. Jeg kan lige se hende bare stå derhjemme til det og bare stå på et bøb. Nej, men så sagde min mor, så hvis du en dag skal slappe rigtig af, så skal du tage det her elektrisk fodbad. Du skal lige have fandt noget badesalt vand og forlænget noget strøm til, og prøv at hvis jeg skal slappe rigtig af, så gider jeg dårligt nok gå ud og spørge en mad. Så skal jeg ikke engang i sådan et projekt. Men det kan være en udmærket mulighed for at give min mor, tage hævn på min mor. Kom op efter hun har været ude på kantarel langt til 3 timer, fuldstændig smadret. Kan jeg bare sige, ej mor, jeg har lige det du skal bruge. Så jeg har 40 meter reb og 2 pinde, så kan du flette din egen hængekøjle. Bare i gang med at slappe af nu. Alle ved jo, at måden at slappe af på bare er sofa, fjernsyn. Ikke mere end det. Det er jo rigtigt, det kan jeg godt lide. Meget. Jeg ser mange film, og jeg tænker så meget over film, og jeg tænker på, hvor fedt det kunne være at være statist i en film. Og kunne sige til sine venner, prøv at se, jeg står lige derovre. Hvor nederen må det så ikke være, at både gået er kommet til at være med i filmen, komme hen til sættet og få slukket en overknasken over hovedet og sagt, du stiller blandt de 2.000 andre der. Men det du her ikke. Prøv at tænke på manden, der har været med i Pulp Fiction. Der kan sige det, at jeg var med i Pulp Fiction. Så sådan nogle unge gutter, der går helt op og siger, ej, hvad var du? Var du ham, der blev plukket bag i ruden ude på alt muligt? Nej, jeg var ham i full body lædersuge med klos på munden og længere rundt om. Det var mig. Og de vasker sig jo heller ikke ordentligt i film. Og det er kun lækre mennesker, der går i bad i film. Du ser aldrig lige Gollum med en madhætter derinde. Jo, nej, det er altid lige Angelina Jolie, eller Cameron Diaz, eller Brad Pitt. Vi skal østjokes det godt. Det er altid dem. Altså vasker sig jo heller ikke ordentligt, fordi at der bliver fokuseret på, at det skal være lækkerhed det her, så det er kun lige håret, der får en tur. Og siderne af kroppen. Jeg ved ikke, om instruktøren synes, at det er lige en tand for meget realisme, at Cameron Diaz står sådan her. Peter lige hiver tilbage i forruden. Og så det aller værste er, at det tager jo heller ikke aldrig nogensinde skoene af i film, eller serier, eller det er ligegyldigt. Det tager aldrig skoene af, og det er meget heldigt, fordi så kan det jo altid storme ud af døren, hvis det har haft det skænderi. Og vi almindelige mennesker slipper jo ikke på det der pinlige øjeblik, hvis vores kærester har sagt, jeg synes, du skal gå, er så fucked af dig. Tak for den sidste gang.